Salamia. I dag har jeg en journalist fra Alpha Damerne med. Sofie, var det hyggeligt, du er med? Tak for, at jeg måtte komme med. Og i dag bliver indslaget lidt anderledes, end det plejer, fordi at Alpha Damerne har vist interesse i mit videoprojekt Salamia, og gerne vil vide, hvorfor at jeg overhovedet startede projektet. Er det ikke rigtigt? Det er fuldstændig rigtigt, jo. Hvad vil du gerne vide? Jamen, jeg så jo din film på Facebook og tænkte, det var da en frisk stemme og en sjov måde at gøre det på, så jeg kunne godt tænke mig at høre, hvorfor du har startet det her projekt. Altså, jeg synes, efter jeg har følt med i samfundsdebat et stykke tid, jeg synes, at debattonen har været rigtig hårdt i lang tid. I flere år faktisk, overfor danskere med et andet etnisk baggrund, eller nye danskere. Og der bliver stillet altid et spørgsmålstegn ved deres ægte identitet. Altså, hvor dansk er du egentlig, og hvordan kan du sige, at du er ordentligt integreret, hvis du ikke spiser svinekød, eller du gør med tørklæde. Og så synes jeg, at man bliver hele tiden målet op imod noget. Og så mister ordet integration den menneskelige vinkel. Hvor egentlig ordet integration er en betegnelse for et person, som forstår spillereglerne i et samfund, og godt kan begå sig i et samfund og bidrage til det samfund. Så faktisk, lige så snart man forstår de her spilleregler og bidrager til et samfund, så er man automatisk integreret, synes jeg. Og så har det været min vision med Salamia at bringe integration på en gadeplan, hvor vi kører sammen, vi snakker om vigtige emner for os her i Danmark, og på den måde kan vi integrere hinanden på en venlig måde. Og hvad er det for nogle emner, du synes, der er vigtige at tage op? Masse emner. For eksempel, vi har taget sex og kærlighed og dating. Jeg synes, integration er et spændende emne. Danskhed, hvad er det at være dansker? Identitet, kunst, musik, masser af ting. Men selvfølgelig skal det have relevans til vores samvær på forskellige kulturer, som befinder sig i Danmark, ikke? Og hvad er det for nogle mennesker, du inviterer ind i din bil? Alle mulige danskere. Man behøver ikke at være en kendt debattør eller en kendt politiker. Bare man har et vigtigt budskab eller et spændende vinkel til noget, som vi kan præsentere. Så vi kan lære hinanden at kende på kryds og tværs kultur, for vi er alle sammen Danmarks borgere. Og vi er her, fordi vi elsker Danmark, og vi gerne vil bidrage til samfundet, ikke? Så det er min vision med Salamia. Og jeg håber, at jeg vil blive ved med at lave flere videos. Tak for Alpha Damerne for jeres interesse, og tak for, at du er med, Sofie. Jamen tak for, at jeg måtte køre med. Det var lidt en overraskelse, at jeg skulle på film. Så vi ses i næste uge med en ny gæst. Salamia.